goalkeeper Halvorsen. Op til FN Persten, ikke offside. Og kommer ud af Halvdorsson. Styrer på godt målmandsspil også. Halvdorsson. Solid kamp af den islandske målmand. This cross is a good one. Giroud almost made it. The goalkeeper Halvorsen just got a touch. Så får ikke klarert, men han skyter, og der kommer redningen av Halvorsson.